America, fuck yeah! Endnu en gang skal jeg til USA, og i år er det ikke Los Angeles, men det er Washington D.C. Jeg er endnu en gang blevet inviteret af Call of Duty til at komme over og spille deres helt nye spil. Og i den omgang så er det Black Ops 6. Jeg glæder mig utrolig meget. Zombies er tilbage. Multiplayer bliver fucking banger. Og Warzone, det kan ikke blive meget bedre. Jeg glæder mig fucking meget. Klokken er lidt i 8 om morgenen. Det er søndag dag. Vi skal til USA. Jeg har fået pakket. Alt er godt. Jeg tror, det mangler lige et headset og lidt andet. En fed nyhed. Jeg er blevet opgraderet til business class, og det har jeg betalt ca. 3.000 kroner for. Selve turen, den er jo betalt af Activision, men vi har fået sådan nogle premium monkey class billetter, så det er sådan, der er en normal economy, så er der economy plus, og så er der business class. SAS, de har noget, hvor det er, at hvis du har en billet, nu har jeg jo så en lidt i forvejen opgraderet billet, at så kan man byde lidt ekstra penge, og jeg har vundet et bud, og dermed så har jeg fået business class hele vejen til Washington, hvilket er ekstremt fucking nice. Jeg har aldrig prøvet at flyve business class før, så det bliver en first in a lifetime experience. Selvom det er pengene værd, nu er jeg kun betalt 3.000 kroner ekstra, jeg føler ikke det så galt igen i forhold til en 8 timers tur, og jeg er fucking træt i dag, så jeg kan få mulighed for at sove der forhåbentlig. Jeg vil faktisk sige, det er low-key kriminelt, hvor fedt outfit jeg har på i dag. Jeg har natbukser på, Birkenstock og t-shirt. Hold kæft. Og ved at mærke, vejret i Danmark lige nu er fucking hot garbage, man. Der er 30 grader over i Washington, så det glæder mig satme til. Der er skrimmelig tung oppakning, også tasken her. Man skulle ikke tro, at jeg skulle meget med, fordi jeg kun skulle være afsted i 5 dage. Men jeg har alligevel fundet at pakke en del, også fordi jeg har mega meget grej med. Vi er kommet til lufthavnen. Jeg er lige været oppe i kiosken og købe en sukkerfri gazos. De er normalt jo ret goated, men jeg har set, de er jo meget begyndt at komme i sukkerfri. Klokken er 8.42. Prøv de faktisk være et øl. Jeg har jo igen min rejseteori. Og jeg synes, den gælder, hver gang man er ude at flyve. Jeg har jo lige stillet bilen, så i teorien kan jeg godt være fuld fra nu af. Og nok sådan noget 12 timer, inden jeg skal hente bilen. Teoretisk set, jeg skal ikke køre nogen steder. Jeg bliver kørt rundt. Jeg er på ferie. Det er jeg ikke. Jeg er på content-tur. Jeg kan godt kalde det ferie. Første måltid. To på smør, en ost til, chia-rød og en øl. Alright, så er vi sgu landet i business class. Godt med plads til fødderne. En skærm her. Den ligner den samme som alle andre. Til at smide noget ned i hjemme. Natlampen og vand. USB-stik, strømstik, knap hernede. En skincare-pakke, som man lige kan pleje huden. Et headset, lidt mere bedre end dem, man normalt får. Og selvfølgelig dyne og pude. Jeg har ikke sovet en skid i nat, så jeg kommer til at sove her i naturen, tror jeg. Det er blevet lidt bedre og bedre. Herovre på siden, så er der sådan, så man kan indstille sædet her. Det er der også hernede. Og jeg trykker lige her engang. Der er sådan tre modes, der ligesom sidder op normalt, så sådan ligger lidt sådan lidt ned, og så der ligger helt fladt. Så den her kan lige køre fødderne op og sådan noget der. Så nu prøver at ligge helt fladt en gang. Du kan fandme komme her. Selvfølgelig starter man sådan en tur ned med. Man må få et glas appelsinjuice eller glas champagne. Så er vi i gang. Jeg tror, vi er klar til den første servering nu. Vi har lige fået en omgang nødder, som er varmet. Mega nødvendigt. Mega fedt. Jeg tager selvfølgelig på vand. Jeg tænker, at jeg skal have noget mad, og så skal jeg lige falde i søvn, jeg ikke får så skid i nat. Det er nok det sygeste, jeg har fået på fly indtil videre, det er. Det er lige først, det startede. Muslinger. Kammuslinger. Så god salat til, og så noget rød med noget rimelig premium smør til at lide det. Ikke dårligt. Så er det main course. Der er oksekød. Der er grønt til, tomat. Og så med rødvinsauce til. Jeg har lige et problem, det er, at jeg skal tisse i lidt. Jeg kan ikke rigtig komme væk herfra, før jeg har spist. Og jeg har en kugle foran mig, som jeg ikke tør drikke af, hvis jeg skal tisse. Men jeg har også bestemt. Eller GG. Til dessert, der får vi et... Man kan vælge mellem forskellige ting. Noget is og noget ost og sådan noget. Vi har lige sådan en panna cotta med et eller andet sjovt ovenpå. En af sådan noget dejme.
også kan vælge på flat, man kan ligge her. Sådan, det går næsten den anden vej. Jeg skal lige færdiggøre min film, så skal jeg lige op igen. Så skal jeg fandme lige op efter, men fuck, jeg er træt, det er for sjovt. A few moments later. Kan man se, jeg har sovet? Okay, så for det er sikkert sjovt, den er sådan her. 6 timer og 30 minutter tilbage til situationen. Det blev 2 timer 12, og jeg lige vundet et par gange og sådan der. Jeg fik lige 2 solide timer. Jeg vågnede bare op og tænkte, ja tak, vend mig lige rundt. 180 grader, den anden side skulle også lige vildes. Jeg tog sgu lige 2 timer mere, mand. Ja tak. Så er vi landet og kommet igennem customs, og vi har mødt Jonathan her fra Game Reactor. Halløj. God mand. Lige hvordan var hængende der. Vi er smadret, vi er trætte, men vi skal ind til hotel nu. Fucking lækkert. Det tog vi lige 2 timer at komme igennem customs, der er det helt vildt. Det er et møgdyr, man bliver pækket op i. Hæft, en spand. De har penge med i byen Activision. Det er lækkert at se. Alright, alright. Vi er landet på hotellet nu. Watergate Hotel. 4-stjernet hotel. Vi kommer ind ad døren her. Mega lækker dobbeltseng. Igen, skal sove alene igen i år. Træls. Lidt hygge-mygge på drengen her. Snacks her. Sikkert noget, man skal betale for. Lige når det der er en lille altan her. Nej, det er der ikke. Man kan ikke komme derud. Nå, men der er noget udsigt i hvert fald. Der er vist fitness og pool og spa og alt muligt andet sjovt. Og så min fucking natbukser her. Grinden. Herude. Hold da kæft, et badeværelse. Ej, morgenkåb. Lækkert. Sygt nok. Bade der. Tronen der. Fuck, mand. Det kan jeg mærke, det bliver en skide god tur. Jeg skal lige sige til vloggen engang, fordi at i morgen og i overmorgen, der har tænkt mig at streame. Så jeg kan ikke optage her og lave noget spændende. Men jeg kan streame det, så der kommer nogle clips i løbet af vloggen med det. Men jeg er tjekket ind. Jeg har fået sådan et lille kort her. Der er sådan en lounge, hvor det er, man kan få nogle gifts. Og så det tænker jeg, vi skal ned og hente nu. Og så skal vi lige se, hvad det er, de har med souvenirs til os i år. For de plejer altid at have en goodie bag, den får vi også i år. Og i øvrigt også, Jonathan der. Fucking nice. Mega nice, der er også en dansker med i år. Og sådan man lige kan, du ved, sådan lige spare lidt med og lige komme med idéer og sådan noget der. Det er fandme fedt. Men skal jeg tage shorts på? Lige når jeg kommer direkte ud af efterskolen. Der også. Alright, vi er ankommet i den her Creator Cut Lobby, de har lavet. Det er på hotellet, det her. Inde i sådan en konferencehal, de åbenbart har. Det ser så fucking nice ud. Der er jo selvfølgelig ikke nogen mennesker lige nu, fordi vi er en af de første, der er kommet. Fordi i dag er det alle fra andre steder i verden end USA, og så er der så USA-flyvninger, der kommer ind i morgen. Og jeg ved sgu ikke lige, hvad det er. Det ligner en bankboks eller sådan noget. Jeg ved ikke, om det er mega, man skal derinde. Og det er en vault. It's a vault. Jeg ved ikke, om det her det er noget, de har sat op bare til i dag, men det her det er jo sindssygt. Der er sådan en masse små bokse og tasker, der hænger sådan noget. Det er nok med de merch bags, vi får. Som I nok ved, så har jeg jo samarbejdet med Monster en gang, og jeg laver lidt med Red Bull her og der, lige pt. Derfor skal man ikke snydes for noget sjovt. Der er Monster-køleskab og sådan noget herovre jo. Og der er nogle versioner, jeg har set før. Det her, det er en Tour Water. Det er Source Deep World Water. Det er vist bare vand, det her. En Monster-vand. Skørt. Det er sådan en amerikaner ting at sælge ren vand på dåse, ikke? Og så er der en Monster her også. Den, faktisk, den virker mindre end en normal Monster. Den her, den er 560. Jo, 473, fordi de kører ounces herovre. Og så er der en dåse her også. Der er kalorier i den her, men det er sådan noget energy juiced. Jeg vil gerne prøve alle tre, men jeg tænker, det er lidt skørt at se åbne dem alle sammen. Så lad os gøre det i løbet af vloggen. Lad os smage den her først. Det er den lyserøde af dem. Nu smager de andre i morgen. Føj for saten. Ej, den er ikke så ulig. Den smager den der ultra red, der var engang. Bare sådan rebrandet. Og sådan lidt mere sådan strejf og sådan noget der smager pink. Hvis det giver mening. Back secured. Skal vi se, hvad der er i? Det er en af de tasker der var nede i det der, den der vault. Så det første, vi har, er det jo selvfølgelig en duffelbag, som vi får det hele i. God størrelse også, den er ikke gigantisk, men du ved, man kan lige have lidt der i. Vi starter altså godt ud her, Altså, det ser lidt mærkeligt ud, uden lige at pakke det helt ud. Det ligner en skovhuggerskjort, det her. Det ligner bare så godt, det kan Jo! Bro, denimjak! Slap af, den er stilet! Det sidder perfekt. Gør det det? Jo. Varm, brother. God damn! He looking handsome, brother! Nu begynder vi at snakke. Nu ligner jeg kraftigt med en land, der skal ned og have latte nede på Starbucks i morgen tidlig. Den ser nemlig bare lidt, den ser lidt forstået, den her. Eller hvad? Jo, er det ikke det? Altså på en måde, så kan det lidt, at den er sådan lidt oversized. Men, det er slet ikke bredt sgu nok til det her, den er sgu stor. God kvalitet også, du ved, sådan, det er bare lækkert. Fuck nice, når de går op i at lave det ordentligt, men det er også klart, når de har noget 200-300 creators, der skal have noget. Uden at vide det, det er et ur, det her. Der står sådan noget movement på. Field 2. De plejer at give sådan nogle små hyggeure her med. Det må være sådan en special edition ur. Og så er der selvfølgelig t-shirt, vi snakkede om. Okay, det er sådan en stonewash-en.
Nej. Så det er jo en large der, det er jo perfekt. Det er jo perfekt det her. Nej, den er fed. Den stinker slik. Der er også slik ned i tasken nok derfor. Nej, den er fed. Fuck, den er styk. Tjek den lige, mand. Box size, oversize. Det er fucking lækkert. Den skal bare sidde som den skal. Fuck, hvor nice. Okay, tja, prøv lige at tjekke det her. Jeg har jo fødselsdag den 28. august. Washington, 28. august. Ja, yeah, fucking tak. Jeg kan mærke, at jeg bliver lidt emotional type shit, forstår du? Fuck, hvor er det fedt, det der. Sker der med i dag? Jeg tror ikke, jeg skal have fikset i hvert fald mit setup og lige teste det, om det virker rent connection-mæssigt. Jeg føler også ikke, jeg er i USA lige nu. Jeg føler slet ikke, jeg er så langt væk hjemmefra. Jeg tror, fordi den der business class tour, den bare så pitch perfect. Også fordi Los Angeles, det ligger 11 timer væk. Det her, det ligger kun 8 timer. Vi er ude at spise nu, og man kunne bestille halv rib eller full rib. Vi kører fuld amerikaner. God morgen. Vi er lige ude for noget mad. Lækker mad i går. Det var 500. Nu skal jeg ned og have morgenmad. Og så skal jeg ud og streame her med et par timer, hvis det kan lykkes. Jeg kunne sætte den største omelet, jeg nogensinde har fået det der. Fuck, den er giant. Og der falder bare sovs ud af den. Hej alle mine dejlige børn. Det har været en rigtig, rigtig lang dag. Det har det selvfølgelig ikke været, fordi at, vi er lige fra morgenmad, stort set. Men vi kører lidt recap af, hvad der er sket. Jeg var ude og streame i 8 timer. Rundt omkring her i Washington. Så det jeg lavede i dag, det var at jeg var rundt på en Limebike, som er de her cykler man kan låne. Yahoo! Det er fucking elløbehjul med sæde på det her. Man kan købe sådan et pas der til, hvor det koster cirka sådan noget 70 kroner for en time-agtig. Hvilket jeg ikke synes er helt dumt. Jeg har brugt cirka $40 på det her dag eller sådan noget. Og så har jeg været rundt i byen i mega mange timer. Og jeg har fået set rigtig mange ting. Jeg har fået set The Capitol, kongressen. Nøj, det er flot chat. Jeg har fået set Washington Monument, den der store klods, der har et spyd eller sådan lidt spids i toppen. Så har jeg set Lincoln Memorial, Jefferson Memorial. Så har jeg spist to steder. Skal vi være rigtig ulækre nu. Ostesauce. Jeg har spist på Chipotle. Hvilket egentlig var fucking froderen. Jeg fik sådan to tacos. Så var der også, at til sidst på stream, jeg bestilte noget, der hedder Raising Cane's, som er sådan noget kylling. Og der begyndte streamet fucking lidt meget, så det er mega ærgerligt, så det fik jeg ikke rigtig vist på stream. Hå? Det sker ikke noget. Hvis jeg går over 15 meter, så hopper jeg igen, så er det lidt Det var nok noget af det dummeste i verden. Der begynder at storme, lige pludselig ud ingenting, og der begynder at regne. Og jeg sidder faktisk på en bænk og spiser is, og så kigger jeg bare op. Og så ser jeg bare, at det skulle da lige skulle komme ud af lige om lidt, for at grine. Og så gik der bare vildt 2 minutter, så var der bare sandstorm lige i ansigtet på mig, og så fordi jeg var på sådan en grusvej. Dude! Hvad sker der? What the fuck? Hvad er det, der foregår? Bro, jeg bliver sandblæst. Hold lige. Tag, du kan ikke holde munden åben! Hvor du se det der? Fuck! Og så kom der bare regnvejr, og jeg vidste ikke, hvor jeg skulle gøre mig selv, fordi jeg havde alt det her kameraudstyr til at streame, som ikke nødvendigvis lige er sådan waterproof. Så der fik jeg lidt travlt, men alt i alt en glimrende stream, trods connection-problemer til sidst. Men jeg har heller ikke fået hængt ud med nogen af de andre i dag, fordi jeg har trillet lidt rundt for mig selv. Det er meget hyggeligt, men nu skal jeg ned og ses med de andre, og det er en masse andre streamere og YouTubere. Vi skal have mad nu her. Jeg er ikke sådan forfærdelig sulten, men jeg kan mærke, at jeg skal bruge en drink efter i dag. Lige sådan en god øl, det er det, jeg bruger for lige nu. Vi er kommet på restaurant, stedet hedder Logan Tavern. Fordi at vi havde lidt en sjov deadline, så de så bestilt en masse starters til os, som bordet fyldte her. Mega lækkert, vi er sådan noget 25 forskellige creators. Nordiske lande og UK, men vi er ikke så mange fra de nordiske lande, så det er mest i UK. Kæft, der skal høvles mad nu, og jeg har bestilt en espresso martini og en øl, fordi jeg har streamet i 8 timer i dag. Og sved af helvede til, så det er fortjent. Vi har fået mad nu, og jeg har fået noget brisket med noget mashed potato med garlic i. Og jeg kan også sige, at nu har jeg lige snikket brættet her. Det er bare stygt det her. Altså, flammen kan godt gå hjem. Fy, det er det. Jeg er nødt til at lige en taste test. Smager fucking godt, det der. Det der, det er en helt legit kartoffelmos, mand. Det var slutningen på dag 2 i USA. Jeg har været ude at spise, det har været fucking lækkert mad. Vi har været ude og lave en masse sjove ting i dag. Det har været fucking lækkert. I morgen var planen, at jeg skulle streame. Men det tror jeg ikke kommer til at ske, fordi at vi har kun indtil klokken 1. Og i dag der streamede jeg fra sådan noget 9-10 til 16 eller sådan noget, tror jeg. Så jeg kan næsten ikke nå noget, og jeg har lidt også set det der er at se Washington i dag, føler jeg. Så i morgen kan vi lidt mindre stress på. Jeg får lige hygge lidt i morgen. Tag lidt med stille og roligt i morgen, og så har vi tech day, hvor vi skal ud og sætte vores grej op, headset, mus, se om det spiller, og så er vi klar til at streame om onsdag. Så det bliver skide godt. Jeg vil sige tak for i dag, og så hopper jeg i seng, og så ses vi igen i morgen. Kæft, jeg er glad for den tur her, men det er fandme fedt.